Og den gode lur. Det er William. Hvad laver du? Det er der nogen, der skal tage sig til. Så jeg når jeg fejrer en halv kæmpe. Hvad laver I? Vi laver også noget kostymer og sminker og sådan noget. Hvad laver I? Trackmania. Ingen skid. Heller ingenting. Super! Men hvordan får man lavet noget monitor? Jo. Det gør man med de her to kanaler. Se her, der kan man se, så på de den laver noget i forhold til den anden der kan man lave to gruppe. Forskellige monitorlyde. Så for eksempel, hvis nu solisten ligger på den her kanal, så har solisten i monitor nummer 1, så sender man til ja. AOX 1. Hvad laver du? Ikke rigtig meget. Hvad skal I lave? Jeg spiller fodbold nu. Skal? Ja. Shit, man, laver jo ikke noget. Nej. Jeg er her med Sofie. Hvad laver I? Vi laver julepynt til julefrokosten. Og hvad laver du så, Marie? Marie? Jeg er online. Har du spørget, hvad betyder det? What are you doing? Konfekt. Vi laver konfekt. Goddag. Hej. Hvad laver I? Vi danser! Vi øver! Vi går med! Det er så meget skarbejde! Super! Hvad laver du? Jeg laver et skilt. Et skilt? Et skilt, ja. Der er lidt. Hører I? Ja, det kan vi sgu godt kalde. Godt. Ha' det godt, mand. Ja.